Hej alle sammen og velkommen til min kanal. I dag der skal jeg lave en boganmeldelse af en vidunderlig bog, som jeg for nylig har læst. Bogen jeg snakker om, det er Er du okay Marie, skrevet af Annika Eibe. Og det var en bog, der rørte mig rigtig, rigtig meget. Bogen handler om Marie, som lige er startet i 9. klasse. Hun har altid blevet mobbet og forventer, at det er endnu et lortår. Men der er altså sket noget hen over sommerferien, for hun har fået bryster. Og det lægger drengene selvfølgelig mærke til, og lige pludselig så bliver det ændret med, at hun er lidt upopulær, til at hun faktisk går hen og med i den populære gruppe, og kommer til fester og hænger ud med drengene og gør nogle ting med drengene. Jeg kan vist ikke rigtig sige mere, uden at spoile nogle ting, men jeg kan lige læse op bagpå, hvad der står om den. Jeg ønsker, jeg var død. Virkelig død. Forsvundet væk fra jordens overflade. Død og begravet. Så det eneste, jeg behøvede at se i øjnene, var ormene. Fuck, fuck, fuck. Marie er blevet mobbet i årevis. Men da hun starter i 9. klasse efter sommerferien, er det som om noget er forandret. Drengene begynder at lægge mærke til hende. Og hun går fra at være et mobbeoffer, til at være en, drengene gerne vil være sammen med. Men hvad hvis hun siger nej? Bliver alt så som før? Og ja, som I kan høre, så handler det også lidt om at gå over nogle grænser. Sætte grænser. Lære at sige nej. Og ja, på de rigtige tidspunkter. Marie, hun var en utrolig skøn karakter at læse om. Som regel, når jeg læser om folk, der er blevet mobbet i bøger, er mobbeofre, så har de altid utrolig under sig selv og har rigtig mange selvmordstanker og føler ikke, de er gode nok. Selvfølgelig, det er klart, de har ikke fået andet at vide. Men på et tidspunkt i den her bog, så står Marie og kigger sig selv i spejlet. Og det var faktisk en af grundene til, at jeg blev forelsket i historien om Marie, for hun kigger egentlig lidt på sig selv og tænker, hvorfor bliver jeg mobbet? Hvorfor var jeg den udvalgte? Og så kigger hun på sig selv og tænker, jeg er ikke rigtig tyk, og jeg er heller ikke rigtig for tynd, og jeg er ikke for høj, og jeg er ikke for lav, og jeg har da nogle smukke øjne, og min næse er ikke særlig stor, ikke for stor i hvert fald, og jamen, jeg ser da egentlig meget godt ud, sådan meget almindelig. Og det elskede jeg med Marie, for man behøver jo ikke at se meget anderledes ud end alle andre for at blive mobbet, og man behøver ikke at have lavt selvværd, rigtig, rigtig lavt selvværd, når man bliver mobbet. Og jeg kunne rigtig godt lide Marie, fordi at hun ligesom kiggede på sig selv og indså, at der er ikke rigtig noget galt med mig, men altså derfor blev hun jo mobbet alligevel. Det var en oplevelse i sig selv, fordi jeg plejer at læse om folk med meget lavt selvværd og sådan nogle ting, at man behøver sgu ikke at se meget anderledes ud, bare fordi at man bliver mobbet. Ja. Marie, hun er ret almindelig, ser ret godt ud. Nok lidt leverpostej pige. En af de ting, jeg også forelskede mig i den her bog, det er, at der sker nogle meget seksuelle ting i den her bog. Og ja, det kan godt være grænseoverskridende for nogen, men ikke for andre. For mig var det ikke specielt grænseoverskridende, men ja, det kan godt være grænseoverskridende. Men selvom det kan være grænseoverskridende for nogen, så har hun bestemt ikke lagt fingrene imellem. Det er også meget godt beskrevet og detaljeret, og hendes tanker og hendes følelser, og ja, bare handlingen generelt. Det elskede jeg også ved den her bog, at alt er sgu, som det skal være. Der er sex i, der er banord i, der er slang i. Tanker og følelser er beskrevet fantastisk. Jeg kunne også rigtig godt lide det her med, at Marie, hun ret tit rundt i maven, når hun skal i skole. Ja, det er jo klart det psykiske, der spiller ind, fordi hun bliver mobbet. Og jeg kunne egentlig rigtig godt lide det her med, at den psykiske smerte bliver til fysisk smerte. At det er beskrevet på den måde, fordi at det er meget almindeligt. Sådan har jeg også haft det i min skolegang, at man kan få ondt, fordi at man sgu ikke har det særlig psykisk godt på det sted, man er. Og det synes jeg var rigtig, rigtig skønt at opleve i en ungdomsbog. Det er en bog, der både handler om kærester, popularitet, venner, mobning og alt derimellem. Det er en bog, jeg helt klart vil anbefale til unge mennesker. Den kan godt være grænseoverskridende på det seksuelle, men det er en fantastisk historie, der giver rigtig godt indblik i, hvordan en teenage pige tænker. For det handler ikke kun om mobning. Det handler også generelt om, hvordan en teenage pige, hun går og har det og tænker over kys og kram og drenge og piger og mobning og ikke mobning. Og ja, generelt er det bare en rigtig, rigtig smuk bog.
som i hvert fald rørte mig rigtig, rigtig meget, fordi den er så hudløs ærlig, som den er. Og det er det pissefedt. Jeg mødte Annika Eibe på Bogforum, da jeg købte den her bog, og fik den også signeret af hende. Og jeg var sgu lidt bekymret for, om det var en bog, der kunne trigge, hvis man ikke havde det særlig godt psykisk. Fordi at, ja, som sagt, så normalt, når jeg læser om mobning, så fortæller de om alle de her tanker, de har med selvmord og cutting og, ja, alt sådan noget. Og jeg var sgu meget nervøs for at læse den her bog, fordi at jeg var bange for, at det kunne trigge. Og hun sagde, at hun håbede ikke, det kunne trigge, og det tror hun ikke, og det havde hun fuldstændig ret i. Det triggede mig på ingen måde. Så jeg synes også, det er fedt, at der kan laves en ungdomsbog med mobning i, uden at det kan trigge de svære tanker, man kan gå med en gang imellem. Så hvis du på udkig efter en ungdomsbog, som beskriver mobning og kærester og drenge, og det her med egentlig ikke at føle sig særlig populær, og lige pludselig blive trukket ind i, at popularitet er en fed ting, og måske at man forlader sine venner og vælger nogen frem for nogle andre og sådan nogle ting, så synes jeg helt klart, at det her det er en bog, der er værd at læse. Generelt vil jeg anbefale den til alle, både voksne og unge, fordi at det giver et rigtig godt indblik i, hvordan det er at være ung. Annika Eibe, hun skriver fantastisk godt, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at følge med fremover i den her Er du okay-serie. Er du okay, Marie, får 5 ud af 5 stjerner hos mig. Ikke fordi den væltede mig bagover og var mindblowing og fjerveri og alt det der, men fordi at den er så ærlig. Fordi den er så noget på jorden, fordi at jeg kunne genkende mig selv rigtig, rigtig meget i Marie med hendes tanker og hendes følelser om krop og psyke og om skolegang og alt det der. Fordi at jeg synes, det er en bog, rigtig, rigtig mange kunne sætte sig ned og læse for at forstå, hvordan unge tænker. Det er selvfølgelig ikke alle unge, der tænker sådan her, men ja, der er nogen, der tænker sådan her og har det sådan her. Og det er selvfølgelig ikke særlig rart, men det giver bare et bedre indblik i, hvordan unge tænker og har det og kan have det i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, det er en rigtig, rigtig vigtig bog. Så tusind tak til Annika Eibe for den her skønne læseoplevelse. Jeg fløj igennem den. Jeg tror aldrig, jeg har fløjet så hurtigt igennem en bog. Jeg kunne ikke lægge den fra mig. Jeg glæder mig rigtig meget til at læse videre i Er du okay-serien. Og ja, det var faktisk alt for den her boganmeldelse. Tusind tak, fordi du så med i den her video. Jeg håber, du fik lyst til at læse Er du okay, Marie? Fordi at jeg personligt synes, det var en rigtig, rigtig god bog. Jeg håber, at vi ses i min næste video, og indtil da må du få nogle skide gode læseoplevelser. Hej!